Med animation kan du holde billeder og andre elementer skjult, indtil du ønsker at vise dem på canvaset. Når tingene så bliver synlige, sker det med en fade-in-effekt. De elementer, du gerne vil animere, skal være i en ramme. Det kan være en hvilken som helst ramme, usynlig, rektangulær, rund eller som her en bracketramme, men elementerne skal være i en ramme. Arbejdet med animation kan du kun lave, når du er i Path Mode. Derfor begynder jeg med at klikke her på Edit Path. Næste skridt er at klikke på den ramme, der holder elementerne, sådan at den bliver lagt på stien. Nu er der tilføjet en lille stjerne til rammen, og det er den, vi skal have fat i. Det er nemlig den, der åbner til animationsværktøjerne. Og herfra er det meget, meget enkelt. Du skal simpelthen klikke på de elementer, som du gerne vil have animeret. Jeg klikker på drengen og på trillebøren, og den lille stjerne, der nu vises ved siden af hvert element, indikerer, at elementet er animeret. Tallet i stjernen oplyser, hvor i rækkefølgen det pågældende element vil komme til syne. Lad os se, hvordan det ser ud. Hvis jeg ønsker at ændre noget, kan jeg gå til et element stjerne og slette animationen ved at klikke her på den røde cirkel. Hvis jeg ønsker at slette alle animationer, skal jeg gå herop og trykke på Reset. Så kan jeg starte helt forfra. De to elementer her er enkeltelementer og fremkommer en efter en, sådan som du lige så. Hvis du ønsker, at flere elementer skal fremkomme samtidig, som for eksempel denne mand og riven, så skal du gruppere elementerne, før du tilføjer animation. Det har jeg gjort. Når jeg er færdig med at arbejde med animation, klikker jeg heroppe. Rigtig god fornøjelse.